Hi, welcome to another video here. Hvad helvede er det, vi skal i gang med i dag? Jeg har investeret i 4 kasser. Træsko! Nani? Omae wa mou shindeiru. Og lad sin hund bestemme sin mad en hel dag. Det er jeg virkelig glad for. Det er jeg rigtig glad for. Jeg så sådan en video, som en der snakkede, hvad hedder, ikke dansk. Han skal bestemme min mad en hel dag. Det er træsko. Træsko for helvede, mand.